Hej så folkens, og velkommen til. I dag der skal vi prøve at kigge lidt på det her. Det er en stickbot, og jeg er blevet hyret af stickbot til at snakke lidt om det her. Gex og Benny har også lavet en video. Hvis I vil se deres videoer om de her stickbots, så er der et link til Gex her, og der er et link til Benny her. Pause videoen og klik på begge to. Jeg skal nok sørge for, at de popper op i et nyt vindue, så I kan bare klikke løs nu. Og så pause videoen, og så se min. Min er den vigtigste, fordi jeg har lavet noget sindssygt, gutter. Det man kan med dem her, er nemlig, at du kan lave en, du kan lave sådan en stop motion ting med dem. Og hvis du har set Gex & Bennys video, så ved du udmærket godt, hvad det handler om. Hvis du ikke har, så ved du måske også godt, hvad det handler om. Hvis du ikke ved, hvad stop motion er for noget, så lad mig forklare dig det. Det stop motion i teorien, eller basically, går ud på, det er, at du tager et billede, flytter en genstand. Lad os nu sige, at vi tager den her figur. Og så jeg vil gerne have, at den her figur kommer herfra og så herover til. Så tager jeg et billede af den, hvor den gør sådan, hvor den drejes lidt hen. Og så tager jeg et billede mere, hvor den har sådan her, og sådan der, og sådan, og sådan, og sådan, og sådan, og sådan. Og så sætter jeg dem så sammen, de her billeder, sådan at de bliver vist meget hurtigt efter hinanden. Det er det samme, som der sker lige nu faktisk. Det her kamera, den her video, den bliver optaget i 60 fps, tror jeg. Nej, 30 fps, fordi det er det, mit kamera, det kan følge med til. Så renderer jeg videoen ud i 25 fps, så det FPS betyder, det er frames per second, altså billeder i sekundet. Så hvis du vil have noget til at se flydende ud, så skal du sådan i hvert fald som minimum have den på 25 frames per second. Så hvis du vil lave en video af ham her, der skal gå hen forbi mig, og hele traveling sekvensen, altså sekvensen hvor han bevæger sig fra A til B, den skal tage cirka 2 sekunder, jamen så har du altså 50 billeder. Det vil sige, at du tager et billede her, du tager et billede her, et billede her, et billede her, et billede her, og så videre, så videre, så videre. Indtil du kommer hele vejen over, så er der taget 50 billeder i 2 sekunder. Til stickbotten, der kan du hente en app til din telefon, om du har iOS eller om du har Android, det er sådan lidt op til dig selv. Men der kan du i hvert fald hente en app til din telefon, hvor du så kan lave de her sådan stop motion film i. Sådan en stickbot her, den har en pris på cirka 50 kroner. Man køber dem forskellige steder, og appen man skal bruge til sin telefon, den henter man ind på App Store eller på Google Play. Ligesom sædvanligt, altså ligesom man altid. Der er også links nede i beskrivelsen til appen. Ja, til begge steder, til både Android og iOS. Men altså, jeg synes sgu egentlig, det er meget sjovt det her. Det er en sjov gimmick og så videre. Men jeg har prøvet at lave en lille jeg vil kalde det for et romantisk drama i tre akter, hvor vi møder Brunhilde, hende barmfager, og hun er selvfølgelig, hun bliver forelsket i Grønny. Og der har vi jo så, for at vi skal have det her drama til at opstå, der har vi jo så prins Lilla. Og prins Lilla falder både psykisk, men også fysisk for prinsesse Pink, eller hvad det var, jeg kaldte den. Det der så sker, det er, at han slår simpelthen hovedet og besvimer i sit fald, både i overført betydning, men også i ordets egentlige betydning. Altså, der er et fald. Han falder forover og slår sig. Det vi så finder ud af til sidst. Ej, jeg synes lige, at jeg vil lade jer se den første, så vil jeg forklare twistet for jer. Jeg ved godt, det er ikke alle, der er lige så intellektuelle og så videre, og lige så interesseret i film, som jeg er, så jeg skal da med glæde hjælpe jer til at forstå den. Så lad os lige rulle mit mesterværk. Værsgo. Og inden vi går i gang, jeg håber, I kan lide det. Værsgo. Ja. Ja, så det var et lille spidsfindigt show, om man vil. Det der skete jo, det var jo, at Carsten Blå, han kom ind og trak prins Lilla med sig. Og det er jo fordi, det er jo for at vise symbolikken i hele det her med, at når man falder, har man brug for hjælp til at komme op igen. Og for Grøn og Lillas vedkommende er det jo, at kærligheden er for evigt og vil altid bestå. Ti stille, Brian! Ikke al den snak!
Ekstra action sekvens, ren kung fu. Det var det. Det var min stickbot-video. Håber I kunne lide den derude, folkens. Hvis I kunne, så må I meget gerne stikke videoen her et like. Og som sagt, det er en video, jeg er blevet hyret til af Stickbot. Og tusind tak til Stickbot for at, for at give mig en chance for at få lov til at prøve at lave noget sjov med det her. Hej hej.